Hej og velkommen til anden video på Garfields kanal. I dag vil jeg vise, hvordan man får det perfekte grimme look. Først, som altid, tager man noget dejlig creme på. Og hvis du har noget til overs, ja, så kan du ikke selvfølgelig på næsen med panden. Så smører du det let ud, hvis du kan vente. Og slet på næsen. Og panden. I panden må du gerne smøre det sådan lidt meget ud. Så får sådan lidt. Godt. Nu tager du din læbestift. For at fremhæve den flotte creme. Dit look. Sætter du rundt om i ansigtet. Det fremhæver det smukke. Du kan putte lidt sådan overalt. Mit favoritsted er betonet rundt om næsen, så det er tydeligt. Du kan altid putte lidt på hælen. Se! Neglelak er altid godt valg. Lav en lille dut hist og pist. Måske der eller der. Og mascara kan du altid bruge. Det kan jo fremhæve din dejlige skæg. Og når du har gjort det, så kan du altid tage det her og drøse i hovedet. Altid smukt. Godt. Og sådan får I det perfekte grimme look. Ses.